Jamen, starten på min Nik & Jay-fascination, den er faktisk rigtig, rigtig gammel. Det var nok, da jeg gik i 10. klasse, tror jeg, at jeg blev presset til at deltage i en koncert, hvor at jeg skulle spille Nik & Jay sammen med en kammerat. Og siden dengang, der er det bare gået amok, synes jeg. Al deres musik er fed, deres stil er fed. Jeg kan ikke rigtig finde noget ved dem, jeg ikke synes, der er fedt. Kort sagt, så er Nik & Jay-stilen nok bare ikke at give en fuck. Vær ligeglad, hvad andre tænker. Fedt tøj, fede rides, fedt hår. Gør, hvad du har lyst til at skide på, hvad andre tænker. Det er nok måden, Nexus kører. Tøjmæssigt så følger jeg meget med i, hvad Nik & Jay de går i. Jeg synes, de begge to har en super fed stil. Jeg følger nok mest Niks stil med lidt stramme bukser og så lidt løsere tøj på overdelen. Så ja, jeg følger rigtig meget med i, hvad de går i. Alle mine Nik & Jay-CD'er, de er desværre blevet pakket væk og lagt på computeren. Men til gengæld så, da Nik & Jay kom ud med deres Engle og Dæmoner-album, der var jeg nødt til at gå ind og forudbestille den, for at være sikker på, at jeg ikke skulle være så uheldig og ikke kunne nå at få den. Så der fik jeg en lækker lille kasse her med albummet og en ekstra CD, en DVD. Sågar nogle postkort og en lille plakat. Den er dog ikke kommet op og hænge, så den tror jeg også bliver liggende her nu.